Yes. Lad os gå i gang. Ja, Prøv så ikke at skifte. Sådan der. Der var lige Lizzie-reklame med låse. Det kan man ikke undgå. Det er jeg nødt til at se. Kom lige. Ja. Bare tage, han kan gå til lidt tøj alligevel. Her render rundt i så lidt tøj. og så. Det må sgu da være et bedst hold. Ja. Det er jo et godt spørgsmål. Undskyld baggrundsstøjen. Ja, fodbold. Ja, så er du klar? Ja, jeg er ikke huske, hvordan man spiller. Jamen, det er lige meget, det er jo kun hardcore. Jeg lægger lige sådan her. Nej, det er altså ikke. Hvad spiller du som en med meget HP, eller? Bare. Det tror jeg tager til. Jeg ved ikke, om jeg tager tænke det, det er faktisk. Bum. Ja, nu håber vi, der er de fleste af ligesom kender historien. Wow. Ja, selvfølgelig. Og den der, det jeg sagde, det gør to sekunder. Jeg glemmer. Ja. Det er sådan her. Ej, vi har sådan lidt selvspil. Jeg tror lige, jeg går hen i min chest her. Nej. Nej, det kan man ikke i hardcore mode. Prøv. Jeg havde legendary i alt muligt. Til Barbarian, der er du klar herinde. Er vi klar til at bare lige banke de her ting? Ja. Der er en lidt sygdom i omløb. Wow. Yes. Fuck har gang i. For XP. Jeg læser bøger. Får man XP af det? Ja. Hvor sejt. Det er Godt. Ej, vi skulle faktisk have stedet. Er der jo ikke flere bøger end det? I tell them not to lose Bedre. faith, Ja, nej. but if help doesn't arrive soon, Det er lidt fint. Har du snakket med Elias? Ja. Eller, det er ikke et Kane. Jeg stod til ham der kaptajn Rumford. How can I help fight the risen dead? I admire your courage. They're attacking the barricades. Og jeg var bange for, at jeg dør sådan rimelig hurtigt. Så er det sådan relativt pinligt. Du dør ikke noget. Ikke når vi spiller sammen. Jeg døde ikke en eneste gang på min måde. Eller Barbarian, som det hedder her. Da jeg spiller solo igennem. Nå ja, det er I, man skal trykke på for inventory. I need fury. I need fury. I will. Skal vi bare fortsætte, eller skal vi gå dernede? Det skal jeg med. Det er på min måde. Eller en særlig, men fuck se. Not enough fury. Jeg kommer der også ned til, altså. Ja, jeg er det der. Det må du ønske. Jamen, det gør sgu ikke noget. Wow, hvor mange guld har du?
100 et eller andet. 179. Nå, fuck dig. Jeg er kun 129. Jeg tror lige, det var noget specielt, når det er. Jeg har lyst til at synge. Det er godt, hvad du har lyst til det, men det er ikke lige det, vi gider høre på. Har du ikke hørt min sangstemme? Jo, det er derfor. Jeg er med i den der nye 8-ball sang. Gustav. Gustav. Ja. Du er fattelig sur i den bare er gået fremad. Der er næsten 1 million, der har set musik allerede. Ja, nemlig. Det er jo også bare den bedste sang. Rigtigt, jeg har taget en dag efter. Har du taget en Daggert? Ja, det var bedre end den anden. Jamen, Daggert, det er til Witch Doctors. Ja, fuck for det. Jeg lader dig gøre det hårde arbejde, mens jeg samler penge. Kom nu, for fanden. Det var det ene var one hit. Det kender jeg godt fra dengang, jeg spillede min Barbarian. Det var tider. Jeg føler mig så hardt på det nu. Da jeg loggede på i dag, der kunne jeg ikke engang huske, hvad der var for en klasse, hvor jeg spillede op først. Det viste sig så at være en måned. Ja, det kan jeg godt huske. Det kunne jeg ikke. Ja. Jeg er allerede gået i level igen. Det var fordi jeg lod dig dræbe alle sammen. Ja, det siger du. Det virker også som den bedste undskyldning. Lars til. These unholy creatures can rest now. Det kan godt være. Nu skal vi spille noget PvP bagefter, det her i WoW. Det er godt. Jeg ved ikke, har du en bue? Ja. Hvad er det, har du? Hvad er der på din? Der er 3 damage. Jeg er lige på en med 4,4 på det. Diablo himself once more. Jeg har også lige fundet en, tror jeg. Den er så kun 4,1. Men... Så jeg bare den med 4,4. Tak, når der er jo. Ikke komme ind på det. Men det alle hacker nok byen fra etterne. Det ved jeg ikke, jeg spiller ikke etteren. Det gør jeg. Jeg er ret sikker på, at det er her ham deres manden, så helt gange godt herovre. Nej, det ved jeg godt. Det gør jeg ikke. Den har jeg været inde i. Jeg tror, det var på min mage. Mand. Okay, jeg er klar. Vi dræber den der. Vi skal bare se, om vi kan gå hele vejen, så kommer Secret Pony level. Det kan jeg. Ja, men vi kan... Bare ikke med den her. Her, jeg har en Magic Spoon med 7,7 hvis der er. Jeg har et sværd med et eller andet. Det er dårligere end det andet, jeg har. Men så får vi lige Folkesteiner, så bare 2 1-transfer. Bare fordi vi kan. Ja. Kun derfor. Nej, jeg har også et sværd med 7,1. Super. Det gør en del. 7,8 eller sådan noget. Ja, okay. Ja. Sådan der. Adria was my mother, but I don't know much about her. She died when I was very young. I was raised by uncle. Fint på 15. Der følte jeg mig lige god. A great warrior. He was lost when Tristram fell to the demons. Hun kunne ikke lige at følge efter mig lige. Nej, det skulle også være den dumme til. Look,
Hun vil gerne have lidt Logan eller Said she was a witch, but I never believed it. Der, bum, bum, bum. Sådan der. Hun er dækket med Der er en økse her. tøj på. Here's the key. Aiden came to me last night. Ej, den gløder helt. Øksen er der. Ja. Ja, ja. Jeg tror, det er meget spændt på at se, hvor langt vi når at komme i det her. Ja, vi klarer sgu nok Diablo, skal du se. Det kan være, at det er dig, der ender med at tage den alene til sidst. Ja, jeg spiller alt for offensivt til det her spil. Eller til hardcore mode. Jeg synes, det er nok. Ja, lige nu. Ja. Jeg tror bare ikke, at jeg tør gå, hvis det er til en kamp, jeg tror ikke, at jeg tør gå til Nightmare, fordi så tænker jeg, hvis vi tager den på det her, det bliver fandme ikke fucked up nu. Nightmare, det er ligesom det, eller det er også nemt nok. This is where the star fell. Oh shit, Sherlock. Jeg tror ikke engang, at jeg er slut med mig på opdagelsen. Det er faktisk Hvorfor nu? jeg tror ikke selv, at indgame sammen på nogen måde. Tror du ikke? Det ved jeg ikke. Det gjorde jeg ikke på vores sidste opdagelse. Gå nu væk, mand. Så må jeg bare høre på vores lille voices. Og min mikrospasser. Jeg er min mus. Men det er en Diablo-mus, så jeg skal sgu bruge den til det her. Hvor lang tid har jeg kunnet sætte nye skill points? Siden level 3. Jeg fatter ikke, der ikke er nogen, der ikke er nogen, der har sagt det til mig. Nej. Forstår jeg heller ikke. Det er ligesom, når jeg ser nogen spille, hvad hedder det, så spille der med til at spille skærmen. Og så laver jeg kraft med mig selv. Ja, ja. Jeg så en, det var så godt nok i Minecraft, at han skulle finde noget, og han har rundt i alle sine teste, og jeg så bare råbte til skærmen, du har det i din egen bag, så klik så efter. Og det sidste, så begyndte han sådan selv, så godt til at være dumt, det så ud med. And I incur. Ja, jeg kan heller ikke lide bøger. Vi vælter bare reolerne. Det er aller sjovest på løbehjul. Jo, jeg stoppede et stykke tid, Marker. Hvad for noget? Det var sådan en løve, der var ørlet. Ah. Jeg aner ikke, hvor jeg løber hen. Hvad er det, der er det fede spil? Vi skal ikke den her vej i hvert fald. Det var nemlig vejen tilbage. Det har han heroppe, Peter. Det er okay. Der er også ikke lige nogen, der er stået med den. Nemlig. Har du fundet noget? Og jo, sådan en der, den til at der er rødder til dit liv, som jeg Jeg har fundet healing vej. well. Jeg har fundet vejen videre. Jeg får godt sagt noget.
Det gjorde jeg lige før. Ja, men det var mens vi talte om det. Ja, der fandt jeg også vejen videre. Nå, det er jeg kan ikke finde mig. Det er den her vej. Ja. Jeg dræber bare lige nogle ting. Hvem fanden er du? Og det er han så også. Jeg skal Han se, sidder også. hvad er navnet på den her gang? John! Ja, Jonas kom på. Ærligt talt. John. Han så spiller på en karakter, der hedder John. Nej, en grej. Hans account hedder John. Ja, hans account John. Ja. Det gør. På min der hedder... Nu får jeg til offline. Der hedder en Jonas Jensen, og så stod der, at han var online-spiller hos John. Se, han er online på en på Bronzebeard. Jamen, det navn kunne det passe bedre. Hvad for noget? Men det passer, når vi skal til at stoppe op til at sige efter det navn. Ja, Kane, det vil jeg. Jeg har forrøvet dig. Ja. Det er fandme godt nok et dårligt navn til ham, når det ikke passer. Hvad for noget? Den der, vi lige nakkede. Hvad hed det? Hæftig og hvad andet det. Synes jeg ikke, han er med nogle hoveder. Han chest. Det er hvor. Nå. Tak fordi I så med. I må gerne skrive i kommentarerne, hvis I har spillet. Hvis I overhovedet gider kigge på os igen. Men hvis I gider, så tryk lige på den der subscribe-knap. Og like og del jeres venner. Og hej.